Ej, hvor er det kedeligt. Hvor er det bare dejligt at være sammen. Sammen? Ja. Vi er overhovedet ikke sammen. Du sidder bare og læser i den avis. Hvad? Ja, vi er jo overhovedet ikke sammen. Det er vi da. Nej, du læser, og jeg keder mig. Ja, men jeg skal da også lige følge lidt med i, hvad der sker ude i verden, ikke? Jeg keder mig. Hvad? Jamen ved du, så må du finde på noget. Er der ikke nogen, du kan lege med, snapper? Hvem i alverden skulle jeg lege med, ja, og hvad nogen skulle jeg så finde på? Ja, og de nogen er dine venner. Ikke. Du har da masser af venner, snapper. Ja, du må kunne finde ud af ikke noget. Ej, prøv lige at høre. Så kan du lege med mig. Ikke? Ej, det gider jeg altså ikke. Det er også bare kedeligt. Kedeligt. Prøv lige at høre her. Intelligente mennesker keder sig aldrig. Altså kloge mennesker keder sig aldrig. Og det gælder også kloge tøjdyr. Så nu vise finder du på vasse noget. Ikke? Bare fordi du har den dumme vis. Sigurd. Ja. Kedede du dig aldrig, når du var lille? Jo, det gjorde jeg godt nok. Ja, det kan du bare se. Og ved du hvad så? Nej. Faktisk der var. Jo, ved du faktisk, jeg kedede mig nogle gange helt vildt meget endda. Gjorde du? Ja, og så sagde jeg til min far og mor, Jeg keder mig. Ja, det sagde jeg til dem. Og ved du hvad så? Nej. Så kom min far hen til mig, og det var sådan en onsdag eftermiddag, så sagde han, jeg har fået en god idé. Du skal prøve at gå til FDF. FDF? Ved du hvad det er for noget? Tre bogstaver. Ja, det er det. Det er sådan en organisation, hedder det. Det betyder, at man kan gå til det, og så får man sådan en flot blå trøje på, og så laver man alle mulige sjove, spændende ting. Prøv lige, ved du hvad? Prøv lige at vente et øjeblik. Jeg tror, jeg har nogle billeder fra dengang, da jeg gik til FDF. Ja. Nu skal du bare se her. Havde man også billeder dengang? Ja. Nå. Det er jo godt nok. Ja, det havde vi. Skal du bare se her. Jeg troede, det var så længe siden, at man slet ikke havde billeder. Nej, vi havde jo. Jeg har omkøbet selv taget nogle af dem. Skal du bare se her. Nej, har du det? Ja, prøv at se her. Må se. Her er vi afsted på lejr med FDF. Kan du se det? Ja, der sejlede vi afsted med sådan en båd. Og så kom vi hen til en ø, som hed Mølø. Og der var sådan en, det var mega spændende, fordi så lavede vi sådan nogle, hvor vi skulle være ligesom gyngehøvdingen. Og der var også en gang, hvor vi skulle lege noget med rumraketter. Og så stillede vi op, for der er vi alle sammen. Og jeg fik faktisk massevis af venner. Og ved du hvad så? Nej. Så var det slut med at kede sig og være alene. Ej, hvor lyder det godt. Ja, og så kedede jeg mig aldrig nogensinde mere. Altså i hvert fald ikke om onsdagen. Nå, jamen. Nå, og ved du hvad vi også gjorde? Vi sang sange. Gjorde vi sang massevis af sange. FDF, træd an, FDF, hver mand skal nu stille under vores flotte fane. Vi vil rette ind. Ja, tak. Det lyder. Ved du hvad? Nej. Jeg synes heller, at vi måske skulle synge en af dine sange, for ved du hvad, jeg fik lige pludselig sådan lyst til at synge. Men det gør vi da bare. Kom, og vi går ind og tager. Og ikke mere. Nej. Kom, vi går ind og synger den. Ja, selvfølgelig. Så, snapper. Yeah. Nu må du altså huske at synge med, ikke? Jo. Godt. Selvfølgelig. Vi har fået den smukkeste gave. En ny dag er på vej. Solen skinner på marker og have. Og ned på dig og mig. Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå, mens livets glæde fornyes. Og hvad vil denne nye dag bringe? Mon lykken finder vej. Vil den spredes i vandet som ringe og nå til dig og mig. Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå, mens livets glæde fornyes. Er der ting, som bliver hårdere og sværere på denne nye dag? Bliver der nærvær og tid til at være?
med dem vi holder af. Gribe livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå, mens livets glæde fornyes. Tag nu livet og dagen i hånden. Vær til i hvert sekund. Træk lidt frisk luft til sjælen og ånden, og lev på godt og ondt. Kom så! Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå, mens livets glæde fornyes. Så. Nu har jeg virkelig fået lyst til at tage ned til mine venner i Snapperklubben. Nå. Vil det sige, så føler du dig ikke så ensom mere? Niks. Slet ikke. Nå, det var godt. Jeg smutter nu. Hej, Sigurd. Vi ses senere. Ja, hej. Helt til ind i Snapperklubben, ikke? Ensomhed. Så føler man sig helt tom indeni. Ensomhed, det er, hvis man bor alene derhjemme, og man for eksempel ikke har nogen hund eller kat eller dyr eller nogen mennesker at være sammen med, så kan man godt føle, at man er bare helt alene og sådan. Ensomhed. Det er, hvis man er ensom og helt alene. Jeg har ikke prøvet at være ensom. Jeg synes, det er rigtig kedeligt, og sådan, man har ikke helt nogen at lege med. Også, der er ikke nogen, der vil. Jo, nogle gange så føler jeg, at der er ikke nogen, der vil tage sig af mig. Det er sådan, hvis man nu er ensom, og man ikke har nogen venner. Sådan. For eksempel Mathias og Valder, de ikke gad at være venner med, og så bare helt ensom. Hvis man er helt alene, og man har det. Man synes, man har det dårligt, på grund af, at man er helt alene. Det vil jeg sige for ensomhed. At man er helt alene. Nogen leger med en. Hvis jeg ikke havde en familie, så ville det ikke have fyldt sig ret ind i hjertet. Woohoo! Ned i Snapperklubben med mig. Tak, vi. Vi vil gerne have skal I nok. Men det er så I skulle bygge en mur. Ja. Jamen, kan vi ikke gå en mur? Han kan ikke flyve. Han svæver. Men han svæver. Han svæver over. Så ryger han ind. Og nu kommer han flodhesten. Ja. Jo. Og det er de mennesker, der er fort. Og det der, de siger, det gjorde ikke ondt. Det gjorde ikke ondt. Kanonflod, og så også, de bliver slået. Vi skal altså have det. Det gjorde ikke ondt på elefanten. Vi må skyde dem. Vi må skyde dem deroppe. Det er men det kunne den ikke. Giv græs i den kunde. Må jeg være med? Vi skal nok få ret på jer. Må jeg gerne være med? Ej, så skal vi til at forklare reglerne igen. Ja, det er kedeligt. Jamen, så har vi ja. Ja, og så er det her. Nu kom der halvvejen. Ja. Og nu kom der giraffen, Hun skal ikke være alene. Kommer I ikke ned og lege igen? Kommer I? Vi har lavet nye regler. Du kan være med os.
Ja. Ja, fordi okay, så kunne jeg på. Så skal vi altså have en mand. Mand. Så skal vi have en mand, fordi jeg bliver... Yeah. Jo, her. Næsten og hele. Og hun på de her næsten to. He- okay, næsten det hele var. Ej, hvor var det altså bare godt, hun kom med i lejen, så hun ikke skulle sidde der. Helt alene. Og så lige pludselig begyndte det at regne. Og i stedet for at regne på jorden, så regnede det var på grønlandsen. Der er min kirke. Jeg må simpelthen derned i en bar. Jeg er nødt til at finde ud af, om fin eller piger skal være derude. Nej, se nu engang, der har flag uden for kirken i dag. Nej, og så er der ikke engang nogen af præsterne, jeg kan snakke med lige nu, for andre hjemme, der havde Sigurd også bare alt for travlt med den avis. Så nu er jeg bare helt ensom og lille og forladt. Hov, snapper. Hvad laver du her? Ja. Hvor længe har du siddet her? Alt for længe. Alt for længe? Du ser godt nok noget fortabt ud, snapper. Det er jeg også, hvorfor du hvad? Jeg så ikke nogen at lege med at sige, at han skulle bare læse min til mor, så var han deroppe, og så var han deroppe, og det var sådan noget pres, og så synes jeg slet ikke, at jeg hørte til nogen steder. Snapper, du hører det til Sigurd alligevel, selvom han lige var lidt optaget her til morgen af sin avis. Du hører også til i Snapperklubben, selvom der måske ikke lige var nogen at lege med i dag. Og du hører jo også til her i Guds hus, ikke også? Hvordan mener du? Jamen, fordi her er vi mange, der hører til. Et kæmpestort fællesskab. Og du hører også til her. Hvor mange? Altså, som ikke bare tager lige vores kirke, men sådan over hele verden, så er der faktisk over 1 milliard mennesker, der hører Gud til i kirken. 1 milliard mennesker? Ja. Hører jeg til sammen med dem? Ja. 1 milliard? 1 milliard. Du er en del af et kæmpestort fællesskab. Hvordan blev alle de andre? Hvordan blev de medlemmer? Det gør man faktisk ved at blive døbt. Nå, ja, det var det, du fortalte mig engang. Ja, og jeg kender en pige, der hedder Elisabeth. Og hun blev ikke døbt, da hun var helt lille. Ja. Men da hun så blev større, så ville hun faktisk gerne døbes. Og da hun var blevet 8 år, og hun havde spurgt rigtig mange gange, så sagde hendes mor og far også, det var okay, hun måtte godt blive døbt. Hvorfor var det så, at hun gerne ville det, når hun var blevet så stor? Det var, fordi det var vigtigt for hende at vide, at hun var en del af det kæmpe store fællesskab. Og da jeg spurgte hende, hvad dåben betyder for hende, så sagde hun nemlig, at dåb betyder, at Gud ser mig og skriver mig på sin liste. Liste? Hvad er det for en liste? Det er sådan Elisabeths måde at sige på, at Gud han kender hvert eneste barn, der hører ham til. Nå, det er ikke sådan ligesom, når man skal skrive op, at man køber mælk og sådan noget? Nej, det er ikke sådan helt på den der måde. Nå. Men snapper, jeg tror sådan set også, jeg tror Gud han kender os alle sammen alligevel. Men for Elisabeth, der var det vigtigt, at hun vidste, at hun var blevet døbt. Så hun havde brug for at få lov til det. Nå. Nej. Og snapper? Ja. Der er faktisk et billede på det kristne fællesskab. Altså et symbol, der viser, at vi alle sammen hører til samme sted. Er det så døbefonden? Altså man kan sige, det kunne det faktisk godt være, men det er det ikke. Nå, vel så. Jeg har det her i lommen, skal bare se her. Det er et skib. Et skib i lommen? Ja, men jeg kunne ikke have et kæmpestort skib i lommen, så jeg har en lille båd i lommen. Meget slidt, godt brugt, men der er næsten et billede på det der kristne fællesskab, at vi alle sammen hører til. At vi er en del af det fællesskab, som sejler over et kæmpestort hav, fra vugge til grav. Og alle, som er døbt i dåbens vand, er en del af det fællesskab. Vi er alle i samme båd. Skal du have den med hjem til Sigurd? Ja da! Godt. Kan du selv bære den? Ja, det kan jeg godt. Men må jeg godt lege med den i badekarret? Ja, du må. Og også i sandkassen. Ej, hvor godt. Værsgo, så skal jeg lege, at der er 1 milliard. Her, bare giv mig den i munden. Ja, det kan du sagtens forestille sig. Det kan man sagtens være hernede i. Ja, jeg leger sådan der 1 milliard. Sådan i tanken, ikke? Tissemyrer nede i den. Ja, det er helt fint. Værsgo. Tak. Korte snapper. Hej, hej. Et fællesskab. Sådan er det, jeg kan have. Fællesskab, det er, hvor man er sammen med nogen, og hvis man så bliver ked af det, så har man hinanden til at passe på en. Og hvis man nu ikke er med i et fællesskab, så og så man er ked af det, så skal man selv trøste sig selv, og det er jo ikke særlig nemt.
fællesskab, det kan være noget, hvis man har noget til fælles. At man, de alle sammen elsker slikkepinde, og den anden også elsker slikkepinde. Det kan være noget til fælles. Jeg tror, min familie har noget til fælles. Det sagde min mor, den havde. Fællesskab, det er, at man er sammen, og man gør ting sammen, og at man har det rigtig sjovt sammen, når man har fællesskab. Det er som, hvis man nu deler, tror jeg nok. Fællesskab. Fællesskab. Ja, det er fællesskab, det er, hvis man holder jo fest. Så kan det godt være, at når man nu holder fest, jo, så føles man ikke helt ensom. Nej, altså fik jeg den her båd. Prøv lige at se. Jeg skal sige Sigurd. Sigurd? Ej, sidder du der endnu med den her vis? Ej! Han snorksover jo! Sigurd! Sigurd, vågn lige op! Ja, hvad? Du sidder jo og snorksover. Nej, men jeg sidder og læser avis. Ej, har du slet ikke lavet noget i dag? Jo, jeg har knoklet, jeg har lavet en sang. Har du det? Kom nu alle sammen. Ja, okay. Må jeg ikke lige vise, prøv lige at se, jeg fik et skib. Har du fået et skib? Ja, prøv at se den der. Ej, hvor flot. Ja. Det kan man have jordbær i måske. Ja, det kan man da godt. Sejle med jordbær. Hmm? Og sejle med sang og musik. Okay. Du havde skrevet en sang, sagde du? Ja, kunne du tænke dig at høre den? Ja! Okay, ved du hvad? Så skal vi danse. Er du frisk på det? Okay. Jeg er så klar til at danse. Godt. Så starter vi med at danse nu. Er du klar? Ja da! Syng med i flok. Vi har været alene længe nok. Hvis vi finder sammen lige nu og her, kan vi give hinanden hvad det skal være. Jeg har været alene meget længe nu, siddet her og passet på mig selv. Anede virkelig ikke hvad det var jeg skulle, men så fandt jeg jer, det var mit store held. Kom så! Alle sammen, syng med i flok. Vi har været alene længe nok. Hvis vi finder sammen lige nu og her, kan vi give hinanden hvad det skal være. Ensomhed kan knæve, så man bliver så trist, mister troen på man har værdi. Men i fællesskabet mærkes livets gnist, så kan følelsen af frihed slippes fri. Kom nu alle sammen, syng med i flok. Vi har været alene længe nok. Hvis vi finder sammen lige nu og her, kan vi give hinanden hvad det skal være. Så vil jeg være din ven. Lad os møde verden, lad os knytte bånd. Sammen ved vi sikkert godt, hvor vi skal hen. Kom alle sammen, syng med i flok. Vi har været alene længe nok. Hvis vi finder sammen lige nu og her, kan vi give hinanden hvad det skal være. Kom alle sammen, syng med. Sammen lige nu og her, kan vi give hinanden hvad det skal være.
Sådan! Sigurd? Ja? Sigurd, er vi et fællesskab? Om vi er et fællesskab? Ja, altså dig og mig? Ja, dig og mig. Ja, det er vi da. Mm. Selvfølgelig. Man kan godt være et fællesskab, selvom man bare er to. Okay. Men Sigurd, ja? Har vi så også et fællesskab? Hvad mener du med det? Om vi har et fællesskab? Ja, altså, du har skabet i soveværelset, og jeg har skabet på mit eget værelse. Ja. Nå, så mener du, om vi også har et fællesskab? Ja, har vi det? Men prøv at høre, så har jeg en god idé. Ja. Det der skab, der står ude i gangen, ja, det kan vi sige, det er vores fællesskab. Ja. Yeah. Og der kunne skibet her jo bo. Ja, det kunne det. Mm. Men Sigurd, ja, har vi så også et ægteskab? Et ægteskab? Ja. Ej, ved du hvad, nu bliver du simpelthen for fjollet. Snapper, ved du hvad? Hvis ikke du passer på, og hvis ikke du holder op med at fjolle alt for meget, så kunne det godt være, at jeg havde lyst til at kilde dig lidt med trompeten. Du kan ikke fange mig. Du kan ikke fange mig.